Her til aften til en vejrudsigt med Lone Seier. Det har været helt usædvanligt vejr her de sidste 3 år. Danmark har været ramt af et utal af uvejr i det meste af landet, det meste af tiden. Men et enkelt sted er gået fri, og hvis vi lige zoomer ind her, så kan vi se, at det er altså området lige omkring Roskilde Gymnasium. Og det har vi selvfølgelig undersøgt, hvordan kan det lade sig gøre? Jamen det er simpelthen fordi, at der er en ekstraordinær, særlig speciel klasse, som har strålet i alle 3 år med så meget aura, at det er blevet anledning til bare solskin og masser af varme i 3 år i træk. 3. C har bare været en fantastisk klasse. Tusind tak for det. Nå, men i hvert fald, så skal vi altså lige nå ind på det her lidt forberedende til eksamen. Og igen, hvis I nu skal til eksamen. Ja, nu har jeg jo været main character i 3 år. Jeg kan virkelig mærke, at jeg har brug for det her sabbatår. Det har været rigtig hårdt. Jeg synes bare, det er virkelig meget ansvar, de lægger på vores skuldre. Altså sådan, det er alt for meget for sådan nogle unge mennesker som os. Og jeg er træt af det. Tekster teksten, så skal man analysere teksten. Jeg kan bare mærke, at det tager virkelig hårdt på mig og min klasse, at hele skolen bare regner med, at det er os, der skal sørge for amtets ry. Det er et for hårdt pres. Ja, altså det der skete var, at mig og Baby, vi var nede og købe vores daglige Red Bull. Og så kommer der nogen op og spørger, er I fra C? Og vi siger, ja. Og så siger de, hvis vi godt må slikke på jeres fødder, så får en Capri-Sun. Det er så, altså jeg er fucking træt af det. Nu får I lov til at få et helt specielt sneak peek. Herinde, der har vi Roskilde Gymnasiums main characters. Hvis vi lige starter med selve karakteriseringen, så skal jeg jo lige skynde mig at sige, at her, hvor der står emne kristendom, sommer. Det vil der jo ikke stå på det, I trækker til eksamen. Sommer. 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 Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million around the world and they said that I couldn't get. Reality-program kaldes Paradiso. Vi gør jer mundlarm, sætter jeres quiz-show. Kommer ind i rummet, alle hoveder venner. Se klassen styrer show. Ja, vi er dem, der skinner. Nu er din Christina, hvis I kommer tæt på. Ved ikke, hvad I ligner med jeres buer på. 3 år med musik, men vi rammer ikke en takt. Alle giver op, så vi kalder det os magt. For vi er C, ikke W eller T. Tvunget til at kunne lide. Se at vores vej, det er vores identitet til at flie. A, D, down, B står for bots. D, dominatrix, nok dominatrix. S, vi laver lektier. U, I, Z, bare en klasse. T står for team-operation af C. X, A står op en storhedskomité. K, I lugter lidt spejl, så håber vi glemte H. Hvem er I alligevel? C står for centur, hele skolens nedtur. C står for charmer, og skolen synes vi larmer. C eller mat, så tror jeg, vi ikke har indsat. Men hey, ingen ved, hvad der skete til sidste klassefest. C står for cat. Fuck ja, skolen er alligevel glat. For vi er C, ikke W eller T. Celebrities køber vi nu fris. Vi har stil. Så I siger klassen, alle lærer tvunget til at kunne lide. Se at vores vej, det er vores identitet til at flie. Nu skal vi høre noget på G23. Henter 3. C, vi er helt op at flyve. G23 på den ting, yep.
ham det der juiced weed. Går du forbi en, der går i C, vis noget respekt for den øvre league. T står for cool og C står for champion. C når vi går ned, Christen går bagved. T gør corny, T gør horny. Bare stille selvsikker tag, så jeg er helt sikker. C vi er lige, kuk på i andre klasse, T kur 16 fucking humor. Se os, se op, sind, hvis vi vil se os. Men det cool chicks, vi vil aldrig fucking team up. Med W eller T, vi ikke skal prøve at se. Se Christen fra hele arm bedre til at lide. Fuck ikke kunne snyde for at W, alt ved det var C, der skulle vinde MGP. Hov. Kom lige tilbage med playbacken, vi har meget med, vi skal nå at spille. Vi er 3. C, klassen vi er bedst. Og så er der W, det står for incest. Og alle sammen sutter på C's, laurbær. Og så er der T, jeg kan fuck om jer. Og de stadig kost forever, og sådan vil det altid være. Der er plads til jer, der er plads til alle, der er plads til sær. Men C, de vil altid være de bedste her. Vi er C, ikke W eller T. Celebrities køber Velo Freeze. Vi har stil. Tredje C er klassen, alle lærer tvunget til at kunne lide. Se er vores vej, det er vores identitet. Se os lige. Vi beder til at T's forbandelse forsvinder. Vi beder til at W's klasseincest stopper. Vi beder til at amtet kan klare sig uden os. Vi beder til bong, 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 så er der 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 bong. Yo, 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 hvad så? Er I klar til at høre tredje C? For vi er C, ikke W. Ingen andre over C eller T. Celebrities køber Velo Freeze. Se os lige. Vi har stil. Charmerende cool stil. Tredje C er klassen, alle lærer er tvunget til at kunne lide. Se alt vi kan lide os. Se er vores vej, det er vores identitet. Se os lige. Alright, my little ones. Sandra, du skræmte os væk fra ChatGPT. Uden dig havde vi ikke skrevet en god SRP. Fred, Freddy P, Freddy Boy, Freddy Fazbear. Nogen vil kalde dig en absurd helt. Vi vil kalde dig den bedste i dit felt. God bedring med AFF-syndromet. Vikinge Fred. Skud til Tåsinge. Du er vores alles goat. Vi kommer sgu til at savne dig, bror. Hov, jeg synes, jeg hører en vibrato. Det er måske magten, der fyrer den ondeste freestyle til dato. We know how slow you can swing it. Takket være dig kan vi altid wing it. Vi må ikke glemme Pløk. Timerne med dig er altid hyg. Du fik aldrig vores billetter til Ros. Vi ved, du kommer til at savne os. For vi er C, ikke W eller T. Celebrities køber Velo Freeze.